Hej medmennesker. Ej, kan vi tage den om? Kan vi? Okay. Hvad så homies? Ej, det holder sgu. Hej medmennesker. Det er simpelthen så dumt sagt. Det er virkelig dumt sagt. Hvad så gangsters? Og det rammer ikke bredt nok. Det er som om det her det ikke rigtig er rebelsk. Det skal være en rebelsk intro. Hej Danmark. Efter en lidt turbulent start med nogle forgæves forsøg på en intro, der ikke rigtig lykkes, der skulle skabe lidt opmærksomhed, så har jeg fundet ud af, at jeg hellere vil skabe opmærksomheden ved, at I er nysgerrige over, hvem jeg er. Så derfor så har jeg pakket mig ind, så I ikke kan se, hvem jeg er. Så kan I jo sidde og tænke lidt over det, mens I lytter til, hvad jeg siger. Jeg hedder Anton, og jeg vil sådan set gå direkte til det eneste punkt, jeg har på dagsordenen. Og det er, at jeg synes virkelig, der er noget galt i Danmark. Altså jeg har været fristet til at gå ud på gaden med en megafon og bare råbe, Holger, hvor er du? Danmark stander i våde. Og der kan du måske tænke, jamen hvorfor? Hvorfor synes du, der er noget galt? Og der vil jeg så sige, at det der er galt, fordi nu skal det ud. Det er ikke fedt. Det er virkelig ikke fedt at være ung i Danmark mere. Det er ikke trendy. Det er ikke moderne. Det er ikke hipt. Det er bare nederen. Og hvorfor er det det? Jo, det er fordi, der er ikke nogen tilbud. Og det er ikke et tilbud i Fakta, eller Føtex, eller Netto, jeg snakker om. Det er tilbud på mediestationerne. Der er ikke nogen tilbud i fjernsynet, eller i radioen, eller på internettet, der appellerer til os, unge mennesker. Det hele, det er bare ud til højre, det findes ikke. Og hvis det endelig findes, fordi der findes lidt, så er det virkelig dårligt. Det er fordummende, man kommer ud med -3, når man har set det. Det fremstiller os som værende en flok aber, der render rundt og ikke tænker på andet end, ja undskyld mig, knippe, drikke og bolle. Og det er ikke sådan, den danske ungdom er. Vi er rigtig kloge. Det er vi faktisk. Men der er bare ikke nogen, der ved det. Fordi vi har ikke mulighed for at vise det nogen steder. Og vi har ikke nogen mulighed for at bruge det. Vi skal have noget, som vi kan bruge til noget. Og det kunne jeg godt tænke mig at lave. Jeg har brug for jer. Jeg tror, at I har brug for mig. Og så vi skal sådan sammen tage fat i hovedet af røv af ungdommen, og så bare kaste den op på en førsteplads, ind foran alle de gamle og alle de små børn, og ind foran Ramachan og Kontant og Deadline og det hele, og bare sige, wow, vi er unge mennesker. Vi er totalt fede, og vi skal virkelig have noget, hvor at vi ligesom kan mærke, at det her det er vores, så at vi ikke behøver at sidde og se X-Factor eller Ramachan. Og når der er Ramachan, så sover de alligevel. Så vi skal have noget, som vi kan bruge, og det kunne jeg godt tænke mig at lave. Jeg regner med jer. Vi ses. Hold kæft, hvor er det varmt det her.